I skal nu i gang med at skrive i jeres wiki for første gang, og det er vigtigt, at der er en i gruppen, som er medlem af wikien, fordi det er kun medlemmer, som kan skrive og redigere i wikien. I går hen i højre spalte her under de græske guder og finder jeres egen guddom. Vi vælger Afrodite her. Og herinde der kan I se, at jeg har lavet en side allerede til Afrodite, og den side den er jo ret tom, så den skal I have fyldt ud. I trykker på Edit og kommer videre ind på siden her, som er ret tom, og den skal I så skrive videre i. I kan lave fed, I kan lave understrege, I kan lave kursiv. Der er egentlig mange funktioner i tekstbehandlingen her. Og I starter simpelthen bare med at skrive direkte i teksten. Når I er færdige med at skrive i teksten, så går I op og trykker på Save. Og så skal den lige tænke sig lidt om, og det gør den så nu. Og så kan I se, at det, I har skrevet, det er så gemt.